Det her, det er den fjerde dag, og faktisk den tredje weekend, jeg er i gang med den her sang. Og derfor så har jeg tænkt mig at undgå følgende. Og det jeg vil sige med den kavalkade, det er, at nu har jeg tænkt mig at skrue bissen på over for mig selv. Og det der med hele tiden at tænke, når hvis jeg nu laver en kop kaffe til, så vil det hele løse. Eller hvis jeg nu sætter mig et andet sted hen, eller hvis jeg nu, altså alle de der ting, man gør. Jeg har tænkt mig at gøre det modsatte. Jeg har tænkt mig at sige, nu sidder jeg her, og jeg må ikke flytte mig før. Altså jeg er ved at lave en kop kaffe derovre, ikke? I kan høre kedlen. Den kop kaffe, den, altså når den er slut, så får jeg ikke lov at stille mig op og lave en anden, før jeg har skrevet andet vers. Så det der med, at man helt tror, det bliver bedre, hvis man ligesom kan sætte sig et andet sted hen, eller gøre noget nyt, eller gå en tur, det synes jeg faktisk ikke altid virker. Nogle gange, at det der virker, det er at holde fast i, altså holde sine tanker fast ved det, man sidder med, og simpelthen bare få lavet noget. Så det er min strategi fra nu af. Nu er det blevet aften, og den er faktisk over 9 om aftenen, og jeg har godt nok holdt en lille pause, men jeg har faktisk siddet og arbejdet på det meste af dagen, og nu er jeg gennemtunget, at den skulle være færdig. Det kan være, at jeg bliver nødt til at stoppe og tage versene et ad gangen. Fordi der er lige det der med ligesom, at huske alle ordene og, læse det på computeren og det ene med det andet. Men nu kører vi. Dear T, you just lost your virginity. You were in a rush, needed to tick that box. At 14, you're not happy at 43.
som den sådan der nærmest er færdig, og den er som mange af mine sange lidt for lang, og jeg har ligesom det faktisk nærmest lykkedes mig at få alt med, altså ligesom et vers per årti, og i og med at jeg er så skidehamle gammel, jamen så er der faktisk en del vers, og det er derfor den er nærmest 6 minutter, og det er jo faktisk lidt for lang, så jeg må nok vælge nogle vers fra på et tidspunkt igen, men lige nu så synes jeg at de alle sammen er vigtige, men så går tiden, og så bliver man sådan lidt mere igen hører den til den der moralske, hvad skal man sige, bunke sange, jeg åbenbart er ved at lave. Fordi den igen har ligesom sådan en morale, det der ældre jeg. Sangen hedder jo Letter to My Younger Selves, altså alle mine selver, ikke? Så den mere sådan omsorgsfulde ældre jeg ser tilbage på, så sent som bare et par år siden, ikke? Altså ser tilbage og sådan ligesom prøver at klappe mig selv lidt på skulderen. Hvad kan man altså? Jo, altså jeg har snakket om det der Matrix. Jeg har faktisk overholdt mit Matrix ret strikst. Med hvor der var rim, og hvor der var udskudte rim, og hvor der var linjer, der gjorde sådan lidt sjovt, og hvor de ikke skulle gøre sjovt, og hvornår moralerne skulle ligge, og hvornår aldersbetegnelsen ligesom skulle ligge. Der var et enkelt sted, hvor den varierede, og det har man bare brug for, fordi man nu er kommet så langt ned, at man har brug for en undtagelse for reglen. Og så er det der med, at jeg faktisk skifter ordene ud i omkvædet. Altså, det kan man måske godt sige. Jeg kunne godt i dem alle sammen sige, be more reckless, have more fun. You can't travel back in time. Altså, fordi det er jo en moral, der gælder for dem alle. Men jeg synes bare, at jeg havde nogle andre ting, som jeg måske synes var vigtigere at sige. Fordi det, man ligesom tager med sig fra hver alder, er jo noget forskelligt. Altså, så måske, jeg tror, det er blevet en meget god sang. Og om et par dage, så har jeg lært at spille den, og så lægger jeg en ordentlig sådan optagelse af den. Men tak, fordi I kiggede med så langt.